kæmpe fejl der af Højfeldt. Det giver muligheden for Brisius. Afslutter Kim Christensen for reddet. De fastholder her. Ny afslutning. Kim Fabricius er så med kampens største mulighed. Serveret af Jus Højfeldt. Pareret af Kim Christensen. Søger lægge den ind herinde. Døje har plaster ind, og så har vi 1-0. Thomas Christensen er løbet med frem her og hammer bolden i nettet. Jesper Grønkær, der starter det hele med et rigtig godt indlæg, modtager bolden her. Et enkelt træk til højre. Der er med en Døje, der gerne vil have et straffe. Overspiller situationen. Thomas Christensen, der så afslutter resolut. Døje, det er godt taget med. En Døje skarp træk. En Døje afslutter. Det er altså en topscorer værdigt, det han laver her. Der er med en Døje et klassemål. Og så virkelig en flot afslutning. Storbæk blev den lille. Og så løfter en Døje bolden ind bagved Nathan Coe. 2-0 til FCK. Bolaños. Den her bæsøje, ja, så har vi altså 3-0. Og så er han der bare igen. Eller hvad? Der er fløjtet. Men altså, han, for mig at se, hopper han jo bare reelt efter bolden. Og Nathan Coe bliver den vilde duellen. Altså, jeg synes ikke, der er noget som helst. Jeg skal lige se, der er med en Døje her. En Døje! Der er med en Døje afslutter! Okay, så er det lige før returen her også bliver farlig. Dog ikke, ja. Hannes Eder. Den østrigske midterforsvarer. Forsøger at brudere sig igennem derovre i højre siden. Så kommer indlægget til foran. En Døje er derinde! Der er så heller ikke nogen af forsvarerne, der følger med ham derinde. Johnny Thompson slipper ham. Det kan være, at Johnny Thompson han tænker på, at han skal spille sammen med ham her i næste sæson. Fordi skal det er rigtig dårlig opdækning, det der. Andet mål i det her opgør altså Damien Døje. Og det slut, siger Michael Tytgaard. Nu han også prøvet at fløjte en kamp i Superligaen, hvor det hjemmeholdet, der vinder FCK, sejrer med 3-0.